Hold da kæft! Jeg er glad for at se så meget opbakning på soundpod.dk. Nej, faktisk så er jeg pisse ligeglad. Jeg vil bare gerne give jer jeres AirPods. Derfor er det bare en fornøjelse at annoncere de to vindere af de to par AirPods. Den første vinder er... Den anden vinder er... Stort tillykke med jeres AirPods!